Hold den kørende, mine damer og herrer. Vi skal ikke hjem nu. Også lige lidt. Fordi det er sådan, at det kan være, man har et godt band, der kan spille. Og det kan I. Det skal I fandme have. Men hvis ikke man har en til at lave lyden for sig, lige meget det hele, så kan man spille nok så godt. Han står hernede, mine damer og herrer. Og han hedder Mike. Giv ham min hånd. Og det kan godt være, at man har en mand, der kan lave god lyd, og et godt band, der kan spille. Men hvis ikke man har noget sted, man kan spille det musik, så kan det være lige meget. Hej Bjarne. Tak fordi vi må komme og spille. Hun var den klogeste af jer, hun skulle før vi var færdige. Så det gik kæmpe stort til Svide, hun var vej til gaden. Må du komme hjem igen. Må du vide, hvad det vil kræve for at blive. Nu er der kommet tilbage. Jeg kan se. Sæt en tanke til. Er I klar, vores bebinde? Hey! Oh,